Understanding the Danish Pharmacy System for Visitors and Residents. Hold nu op, skat. Se lige denne kvittering fra apoteket. Medicinen koster 64,50 kroner, men jeg har kun betalt 16,05 kroner. Hvorfor er den så billig? Har de lavet en fejl? Nej, skat. Ingen fejl. Det er det danske medicintilskudssystem, der virker. Se her på bunden. De 64,20 kroner er den fulde pris. Ja, og de 16,05 kroner er min pris. Det er jo kun 25%. Hvorfor? Fordi dit samlede forbrug af tilskudsberettiget medicin inden for det seneste år, det der kaldes din tilskudsperiode, har ramt et højere trin på tilskudsstigen. Systemet er indrettet, så jo mere du bruger, desto større en procentdel dækker regionen. Den der trappemodel. Jeg forstår. Hvad er det så, de dækker i øjeblikket? Baseret på de beløb, du har købt for, er du på et trin, hvor du får tilskud på 75% af prisen. 4/3 20 øre minus 75% i tilskud efterlader dig med de 16,05 øre. Det er designet til at hjælpe dem, der har et højt medicinforbrug, så din eget betaling falder drastisk. Det er faktisk ret smart. Godt at vide, at systemet holder styr på det automatisk.